finger den punch. Ja. Så bagved, han kommer ikke med. Vi har lukket den anden. Nej. Det kan ikke sammen. Nej, det gør det ikke. Det er ikke for sammen. Nej. Var det bedre værd end sidste år? Nej, det var bare tidligere sidste år. Ja. Meget plads. Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Fristed Sommerfest. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker. Og bare lige for, at jeg skal være helt sikker, der er kommet nogen ude for Frøgaard, så det ikke også? Det er godt. Hvad med Stationsvej? Nej, det er godt. Hvad med Tostrup Torv? Sønderby Torv? Pigerli? Vi sidder derovre. Og så er det fra Fristed, hvor alle godt er simpelthen så mange. Og også nogle af jer, der kommer til Fristed. Vi skal jo have sommerfest, og det skal vi. Og vi har fået nogen til at komme og spille for os. De spiller cirka kl. 8. De skal lige få os op først, så vi kan til at spille. Og I kan se, heroppe, vi har valgt en lille buffet i år. Det er fordi, så skal det gå flere gange. Så det betyder, at når man bødes op på tallerkenen, så bødes man ikke at fylde den helt op, men man kan også på 5 gange. Så er der noget lammekød, og der er nogle af de yngste oversætter, som ikke spiser svinekød. Så skal lige en af dem komme til først, så de også bliver med det. Men som I kan se, så har vi fået helt nyt telt, hvor vi kan alle sammen, og når vi er færdige med at spise, så bliver det her op til vandjorden. Og så kan man danse lige så tøjt med det, til musik. Jeg skulle have fået et glas vin nu og tage skål. Men det kan lige bare skåle med hinanden og sige, at du tager skål. Skål, og rigtig god fest. Så er det sådan, lige om lidt, så kommer kødet ind. Og så vil jeg foreslå, at jer, der sidder på de bagerste rækker derovre, kommer først. Og så er det, derovre på værste, og så går vi sådan opad. Kan vi finde ud af det? Ja. Så det er sådan, vi gør det. Jeg har en aftale med chefen, som står og ser støtte ud, at vi kan komme ud og hente kød om 2 minutter. Så der går jeg ud og hente noget kød, og så starter vi bare med maden. Ja, så dem, der lige skal have svinekød, må godt komme op og æse det bord 1 og 2 dernede fremme. Lammekød. Er I friske på at synge fællessang? Jeg kender godt ham John Mogensen med rullestenen. Prøv at se, om I kan være med. Så længe mit hjerte står, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullestil, og du har ikke nok i en. Derfor låner du din egen vej. Du siger, du har fundet en anden ven. Rock, sugar, siger de vise væk. Jeg håber, de forstår. Rock, sugar, hvad de taler om. Jeg tror, det er simpelthen fordi de aldrig prøvede det forbi. Ja. Og du har ikke nok i en. Derfor må du din egen vej. At tiden leder alle sår. Rap, sugar, siger de vise væk. Jeg håber, de forstår. Rap, sugar,
tvivler, hvad de taler om. Jeg tror, den næppe simpelthen forbi. De har aldrig prøvet lykke helt forbi. Så det er igen. Så det er mit hjerte slår. Vi kommer igen, ikke? Og det synger jeg sang mere. Ja, så skal jeg godt lige høre, er I ved at være med det, fordi nu kommer jeg godt op og tage anden gang. Okay, men nu skal I høre sådan, hvis der ikke er flere, der skal have mad, så må I, jamen så skal I lige komme herop og gøre det, ikke også? Hvis I skal have noget med hjem. Men ellers bliver jeg ryddet af bordet nu her. Og så lige om lidt er der musik. Lidt flere musikker. Er I friske på en fællessang mere? Der var nogen, der spurgte om jeg kun Kim Larsen. Kender I Joanna? Tag mig med til det grønne land. Der hvor vand kommer. Tag mig med i det verdens land. Der hvor vand kommer. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Skal jeg der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig med til det store hav. Der hvor vandet skriver. Tag mig op i den tynde luft. Der hvor vandet skriver. Ja! Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig ud i den grønne skov. Der hvor vandet styrer. Tag mig med til storbyens land. Der hvor vandet leger. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare passer sig selv. Skal vi høre en pige på, at han gider hjælpe på trommerne, og så kan vi spille himmelhånden. Vil I se med på det?
jeg kunne høre dig. På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg træt og fodboldstenernes rammer. Da jeg hørte nogen rumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: har I nu spillet med sikker med det samme? Og den er lidt for jeg mener badeloven. Når han slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord. Og man tager hunden med sig i himlen. Den er sød, og den har været min bedste ven. Den er klog, den er fin, og den er lige bagfald. Hvis man må spille mig, så bliver jeg glad. For ham var sagen jo så vigtig. Han fortjente en ærlig svar. Men hvem kan svare oprigtigt? Nu har vi hørt for Kristus sikkert svar. Har du spillet med Simon med det samme? Og hvad er Måske er vi nødt til at danse, eller følge med. Alt er muligt. Så starter med Kalle, det herligt, jeg kan heller gerne til.
kærlighed. Jeg prøver at skille det. to. Og her har vi baren. Man kan tage til drinks og cola og øl. Den var god. Den var god. Her er lidt sodavand, når vi har fået natteletten over, hvordan vi showet har. Så Thomas og her har vi Lotte, står i baren. Lotte står i baren. Så har vi på. Anne kan og filme ind i teltet. De kører samtidig. Okay. Nå. Ja, der kommer ikke noget på. Susanne med den himmelblå tillykke. Måske der bliver en smule sentimental, når man tillykke.
Nu har vi været her i København, nu skal vi til Aarhus. Vi skal hjem til Aarhus. Det skal vi lige have ud. Vi holder en kort pause. Tak, Stina. Det er helt godt. Ja, jeg må ikke gøre Sådan. Hej, Christina. Hej. Har det godt? Dag. Nej, se. Bare lige her. Hej det.
I'm
Diana, mine damer og herrer. Jeg kunne godt tænke mig at få snakket med Erik, hvis nogen af jer kan finde Erik. Til kl. 10, når den kommende 10, skal Erik komme herover til mig. Så får vi op, mine damer og herrer. Det er Erik, han har sit eget band, det ved jeg ikke klar over, bare så I ved det. Hvis du går og tænker på at spørge mig, hvad jeg bedst kan lide, så er det ikke dig. Det er ikke løs, der sætter dig med sig. Jeg kan ikke få at stå og smage mig. Har hverken tv eller dolleri, eller ikke en villa med en kælder fuld af vin. Ja, det lille penge går til al industrien, og ikke har en plads som en større bil, og den er på nede for. Hvis jeg kan gå ned for, så jeg har det bedre. Efter voggens rytter, og natstag, trækker mine øjne om min sjæl er besat. Og hvis jeg får en partner som er lovlig nat, føler jeg min børn, og nu er jeg vej, for jeg kan gå med. Jeg kan gå med, og jeg kan aldrig få dig. Jeg føler mig, og så skifter vi derudad. Jeg nærmer mig de 40 år. Det er sjovt, jeg skal ikke tættes på. Jeg er bare for at kramme på et år. Mine damer og herrer. Så kører det. Så kan man finde uniform tæt på. Oh,
Lejder Galen skal med Kim Larsens. Camilla vil godt synge danse i morgen, det får hun lov til. Skal lige finde den? Du tror det måske ikke, men det er det rent sukker. Fordi det er det. 107. Kan I høre, at vi har rigtig mange numre, vi skal putte. Det kan være det svært. Camilla skulle da rigtig godt finde ud af det der. Det var meget flot. Ved du hvad, det skal have med. Camilla. Vi er ved at være der, hvor vi Kom kun nærmere, kære fugle, de bliver sgu ikke snydt af mig. Sådan tænke, og vi sætte, når han stod sit bananski. Midt på strøget, hen i tøjet, lille mig stod varmt. På det nærmeste hjørne. 1, 2, 3, 4. Køb bananer, køb bananer, køb bananer hos mig. Kom nu nærmere, kære frue, I bliver sgu ikke snydt af mig. Tak for sagen, og i sagen, når han stod ved siden af en ski. Midt på strøget, hen i tøjet, lille mig så varmt. For det nærmeste
Til stede, så kan der bruge hans stemme. Erik. Det er det, vi skal bruge det. Kan I høre, at han ikke kommer? Yeah.
søndagsmøde til kultur og stås. Ikke er det gode, der er de behøver. Jeg forstår mig ikke, og jeg synes, at det er flot. Så lad gå hen og skal se lykker af. Far, fordi jeg vil suge en dag, og så kan lul, der må den gå. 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 Jeg går på stå. Og lul, selv bolden kan skære. Så går jeg lidt af hammer og flanger mig skår. Og når jeg kommer op, så er der stort for mig. Og lul, den kan stå over med hele luftstræk. Han går med mig hele vejen, han går med mig. Og jeg mener, der er på sådan en vej. Jeg skal lul. Lul, der er oppe at stå. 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 Jeg får jo se, at jeg er du på TV. Du kan have nogle dage på musik. Nu til ekstra repertoire, der kommer lidt med. Vi skal ikke sige det sagt, men det er ikke ude. Og den er bare... Tak for jeres Tusind tak for at finde os med, bare. Vi tager ekstra nummer til næste år, og vi bliver for lov at komme igen. Henrik vil godt sige tak for i dag.
Tak skal I have. Maries stemme er været lige lidt, så hørte vi godt, at jeg begynder at synge hendes vers. Men det er ikke tro, det er fordi, jeg blander mig. Det var vilje.